Det er vigtigt for dig at vide noget om EU, fordi rigtig, rigtig mange af de ting, der sker i vores almindelige dagligliv, og som diskuteres på Christiansborg, det har noget med EU at gøre. Og det vil sige, hvis vi bliver ved med at diskutere for eksempel politiske beslutninger, som om de på en eller anden mirakuløs vis kommer ud af Folketinget, så kan vi godt samtidig komme til som borgere at kigge det forkerte sted hen. Jeg tror, det er ret vigtigt at prøve at forstå, hvordan EU fungerer, for at man også kan kritisere det, men kan kritisere det kvalificeret. Jeg tror også, det er vigtigt, at vores politikere i højere grad ligesom står på mål for det, de er med til at vedtage i EU. Samtidig så lyder det som om, det der nede i EU, det er noget helt andet end os heroppe i Danmark. Og det er jo forkert, vi har været medlem af klubben i mere end 40 år nu. Og det vil sige, at vi har selv skrevet under på reglerne, vi har meldt os ind i det, vi er der helt frivillige, vi kan også melde os ud, hvis vi vil. Men så bør vi vel også sådan indimellem have en debat i Danmark om, hvordan bruger vi det medlemskab bedst muligt? Hvordan skal vi præge med det, vi synes er vigtigt i Danmark? Og nu har jeg jo arbejdet med det, og jeg ved, danske ministre er normalt ret dygtige til at få indflydelse der. Den danske ambassade nede i Bruxelles er det. Vi har danske medlemmer af Europaparlamentet, der er meget dygtige til de her ting. Vi har en dansk kommissær. Vi har en masse sådan muligheder for at få indflydelse på det her system. Så det er rigtig dumt, hvis man sætter sig ned og siger, det må de klare nede i EU. Fordi EU, det er altså ikke franskmændene og tyskerne og alle de andre. EU, det er også os. Og traditionelt har vi været meget dygtige til at få nogle af vores ting igennem i EU. Hvorfor er det vigtigt? Jamen det er fordi, den måde vi gør det på i Danmark, det er da ret svært, hvis vi også får nogle af de andre til at gøre det samme. Polakkerne, det er et naboland. Hvis de begynder også ligesom at skulle dyrke jorden, for eksempel deres landbrug, de skal gøre det på en mere miljøvenlig måde. Det er da en god idé, i stedet for at vi konkurrerer på laveste fællesnævner, hvem kan forurene vandløbene mest, for eksempel. Det har vi jo heller ikke rigtig interesse i, at de bliver ved med. Og så vil, hvis vi ikke havde de her ting, så ville de danske landmænd jo sige, hvorfor skal jeg passe på ikke at udlede for mange pesticider til jorden? Hvorfor skulle jeg gøre det, når mine konkurrenter lige om i baghaven i Polen ikke gør det? Der er det jo meget praktisk, hvis vi kan være med til at inspirere andre til at følge vores standarder, for eksempel kommunen.